vil ligner nok engle. Vi tæer os som engle, synger som engle, men skudt forbi. Vi er djævle indeni, og ja, vi er os mod djævle indeni. Kære publikum, velkommen til vores revy 2014, Så englene synger. Hvad er det, I siger? Kan I ikke se mig? Nej. Nå, for pokker. Sidste, vi bliver nødt til at have lidt tryllestøv. Ja. Ui. Ui. Nu kan I se mig. Ja, altså skibsværft og skæggede damer. Vi kan altså også her i Middelfart. Det er ikke kun Melodi Grand Prix, der kan køre det nummer der. Og så prøver vi lige endnu en gang nu, hvor I kan se mig. Jeg vil gerne byde alle sammen rigtig hjertelig velkommen til vores revy her i 2014. Jeg håber, I alle sammen har det godt og har fået noget godt at spise. Har I det? Ja! Dejligt. Som I kan se, så har vi over henlagt revyen til De Himmelske Gemakker, hvor to engle i løbet af forestillingen, eller ikke engle for søren, der engle aspiranter, de vil ligesom kæde det sammen, de vil kommentere, de vil også en gang imellem gøre sig synlige, ligesom jeg nu har gjort, og prøve på at hjælpe til, fordi det der, det de gerne vil, de vil jo gerne have deres vinger. Og helst den hvide slags, ikke dem her. Det passer mig godt, siger min mor. Vi i Middelfart Amatørteater, vi har glædet os rigtig meget til at stå her på scenen igen. Hele det skønne hold, de er faktisk ved at lette af begejstring derude bagved. Er det ikke rigtigt derude? Jo! Jeg tror, de er lettet allerede. Venneforeningen, de har sørget for den rette stemning, rammerne, det gode vejr, det står de også for. En stor tak til dem for det altid gode samarbejde, som vi har. Tak til alle vores sponsorer. Eller sponsorer, hedder det. Uvurderlig støtte. Og jeg er helt sikker på, at I har gjort jer fortjent til jeres vinger, når I en gang kommer op der. En særlig tak til bedemand Per Rosenfeldt, som sørger for at sætte et par ekstra billetter her til aftenens forestilling. Det er altså dejligt med en bedemand, der kan holde lige ved kludene. Og skabe kunder i butikken, jeg tør altså ikke helt at love dig, at jeg vil skaffe dig kunder også. Og ikke mindst tak til alle jer her i salen, vores publikum. Altså uden jer, der ville det være ret kedeligt at stå og lave revy. I år der har jeg stået for billetsalget, og jeg har fået hils på rigtig mange af jer. Det har været rigtig hyggeligt. Men det er dejligt at se jer igen. Og også at se alle jer, som jeg så ikke har hils på at få vinde. Om I alle sammen får vinger? Det ved jeg ikke. Det kan godt være, at der er nogen, der skal pakke en kuffert til et lidt varmere sted, men det må I tage til den tid. I går aftes, der kører vi traditionen to årets amatør, og denne gang faldt valget på T. Hansens direktør, Bent Jensen. Fordi vi synes, det måske ikke altid lige kører helt for ham. Han kunne desværre ikke selv være til stede. Jeg ved ikke, om han ikke turde. Men vi sørger for, at der kommer på gaver ud til ham, og han fik i hvert fald et diplom. Jeg kan lige læse, hvad der står. Hædersprisen årets amatør tildeles T. Hansens direktør, Bent Jensen, for at skyde helt forbi ved at omdøbe batterierne Kansas City til Flames of Passion. Dog uden at ændre på det faktum, at det stadig var et usikkert knald. Jeg håber, vi alle sammen får en himmelsk aften sammen, og hvis I nu bliver tørstige i løbet af forestillingen, så behøver I selv ikke rende ned til baren for Gerda, som står dernede og ser så sød ud med sin lille hat på. Hende kan I kalde på, så får hun komme og tage imod bestillinger. Så det skal I bare benytte jer af. Det er en rigtig god vin, de har i baren. Det kan anbefales. Og så synes jeg ellers meget, hvis I ikke allerede sidder godt, så sætter jeg godt til rette. Og nyd forestillingen. Vi glæder os i hvert fald til at komme i gang. Rigtig god fornøjelse. Oh,
alene. Ja, men hvad laver vi egentlig her? Vi venter på vores vinger. Ja, vi skal gøre os fortjent til dem først jo. Ja. Med gode gerninger og sådan noget ved at hjælpe folk. Nå. Ja. Og sådan holde øje med, hvad der sker rundt omkring ude i byen. Ja, og hjælpe, hvis vi kan. Og ellers rapportere videre. Okay, når sådan. Er det ikke bare sjovt, at vi er helt usynlige? Jo. Du. Nej. Jo, men ved du hvad, vi kan godt blive synlige. Ja, for eksempel, nu kommer borgmesteren, nu skal bare... Er du klar? Ja. Ja, jeg skal også. Hvad må han have så travlt med, tror du? Ved du hvad, jeg tror, han går og skriver på sin nytårstale til folket. Og til sydlandet synes han selv, den er morsom. Kom lige herhen, I to. Kom herhen. Ja, er der noget, vi kan hjælpe med? Jep, prøv lige at høre her. Jata est alia. Og til alle jer, der ikke har platin i skolen, så betyder det terningen er kastet. Nå, altså det handler om at rafle løgn. Ej, vær sgu ikke kaste perler på svin. I nøjes med at lytte, og jeg vil ikke afbrydes. Javel, deres højhed. Altså. Jata est alia. Terningen er kastet. Vælde jeg Cæsar, og vælde jeg Lillebælt Rubikon, og vælde jeg Christian den 4., og vælde jeg Lillebælt Trygge Vælde Å. Men at krydse Lillebælt, det er fandme svært, der er lige knap endnu, og det er der gået på vandet. Altså derfor, I må bygge mig en bro, før den gamle, den der går ind. Det er stærke sager, hva'? Hov. Hvem er det lige, der er byrkermeister her? Nu holder I fandme lige kæft. Men nu er det jo sådan, at min far er blevet, på grund af mig vel at mærke, er blevet helt Danmarks navle. Og alle folk holder øje med, hvad der sker i byen, og de handler efter. Jamen se nu bare ved kommunalvalget. Efter 35 år som SF'er må Hanne Lauritsen forlade byrådet. Og hvad sker der umiddelbart efter? Så ryger sgu alle SF-ministerne ind i regeringen. Ja, det er stærk sager. Og så kommer den bedste. I ved I hvad? Peter Storm bliver socialdemokrat. Det er jo ikke det værste umiddelbart efter. Der sker fandme det samme for kammerat Ole Sohn. Ja, det er helt fantastisk. Nå, hvad er jeg nået til nu? Hvad siger du? Ja, det er stærkt, den her, nu skal vi efter. Nu vil jeg så sandt ikke håbe, at der er nogen i byrådet, der skriver den der, den hemmelige socialdemokrat nummer 2. Men skulle det ske, så bliver det højst sandsynligt under synonymet Brainstorm. Eller skulle jeg måske sige, no brainstorm. Ja. Så vil jeg i øvrigt bede, hvad hedder det, alle skolelederne i Emil fra Høren, at I fjerner kong Christian fra sangbøgerne, stod i røg og damp. Det er for fanden, der vil en røgfri kommune, det her. Synes du selv, du er morsom? Ja. Hvem er det så lige, der er borgmester her, da? Nå. Nu vil jeg så sandt ikke håbe, at kronhjorten er nede i dyreparken. De parer sig med dørdyrene. Ej, hvad er det for noget slutter? Kan det overhovedet lade sig gøre? Ej, ved du hvad, det er helt umuligt. Nej, det er det ikke. Alt er fandme muligt. Nu kan I se, hvad der skete nede i Nyborg til kommunalvalget. Der var der en rot, der parrede sig med en mus. Og hvad blev der lige ud af det, var? En borgmester! Ja, lige rigtigt. Nå, men nu er det sådan, at jeg har det ligesom i Semøge. Jeg drager. Folk de strømmer til byen for at se, hvad jeg har udrettet. Og det skaber trafikkaos. Det er fanden som bare, der er en halv lille bælmarser, så kan man hverken komme ud og ind af byen. Nej, de bliver simpelthen ind til at bygge mig en bro, altså et ekstra bro. Og den skal sgu til i Kongebro, sådan en har vi i forvejen.
Den skal fandme hedde Stenbroen. Jamen. Kan I ikke lige se det, at der står i avisen? Lillebælt halvmaraton for første gang over Stenbroen. Jeg glæder mig sgu allerede. Jeg vil have en bro! Da jeg var et barn endnu, ja, jeg husker det ved nu. Tænk, min far var rent politisk radikal. Han sagde, Sten, du skal være svar, vi socialdemokrat. Og for mig blev det så til det 11. bud. Så ind i valgkom, og man modtog folkets stund, var der ingen tvivl om dem, der stod sig bedst. Må det en gang, hvis da jeg går, da en statue jeg får, her om man skal kunne godt få selskab af en hest. Tidens tab på alting sliger. Selv Sten til os, situationen er ej god. Det er farligt, kan I tro. Tænk, hvis nu den gamle bro lige pludselig ned i Lillebælt glider. En bro, mig et bro, det kan I tro. Det skal være før den gamle bro er død. Som mit vartegn skal den stå, knejsende og himlens blå. Og som golden gæbro skal den meldes rød. Yes. Det var da herligt. Ja. Ja, jeg har jo så taget Melfar-posten med. Så kan vi bedre følge med i, hvad der sker i byen. Ja, jeg har taget stifttidene med, men det bliver vi jo ikke meget klogere af. Nej, ved du, jeg tænkte på, har du hørt, det er noget med, at de har lavet om udstribe. Jeg ved ikke, hvad det var, men det var noget, der hed madgalleriet. Ja, det ved jeg godt. Det er noget med mad og mode og frisørsalon i det samme hus. Ja, det er så smart. Ja. Spændende. Ja. Men nu er de jo lukket. Tror du, det var fordi, de fik hår i maden? Ja, det kan da godt være. Hvad skal vi to være med på en kigger? Ja, lad os lige se, hvad der er. Ja. Hold da op. Er det her, vi skal spise? Hvad siger du? Jeg siger, er det her, vi skal spise? Nej, det er ikke brødrene Price, der har madgalleriet i Strib. Det er to andre gutter, der har ry for at være ret så kreative. Bare har nu er rent. Nej, det er ikke spor set. Klokken er da kun lige 7:10. Bare de nu er til at stole på. Hvad siger du? Vil du have kjole på?
næse. Du ved, jeg er så bange for salmonella. Nutella? Nå, det kan du helt sikkert blive fri for. Ja. Hvad venter vi på? Nej, nej, der er ingen grund til at gå. Vi venter bare på et bord. Et bord? Jamen, det kan jo tage mindst et år. Jamen, vil du også have ordnet dit hår? Jamen, det er måske også lidt langt. Ja. Jeg vil bare hjem. Nej, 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 nej. Din frisyr er ikke slem. Se. Ja. Du hører kun efter behov. Jeg fik, hvad du mener. Det er bare for sjov. Nu står de her og kan ej gå herfra. I hører dårligt, den sag er jo klar. En er ikke godt tilpas, og den anden vil give den gas. I madgalleriet, nu bliver klædt på fra top til tå. Og her en ny frisyr, som gør en så glad. Enkelt bile kan du få, men en pakke løs din pakke. Få mad i din mæle, imens frisyr i kædebræt. Og familie kæmpet, og du vil selv har strakt. Når du har fået jo væger en kur, og du har lyst til nye ting, så dit liv er ikke sådan er vor Herre giver os nødderne, men han knækker dem ikke for os. Hvor dybsindigt. Har du selv fundet på det? Nej, jeg har H.T. Andersen. Nå. Så, nu kan vi gøre noget godt, du. Frem med Raskebys. Hey. Ja, ja. Tænk, hun ser ud til at have penge. Så, er der. Ja. Hvidt. Nå, så.
Goddag, fru Snop. Vil de ikke give et bidrag til indsamlingen? Offerne for naturkatastrofen i Afrika mangler penge til både medicin og tøj og mad og alt muligt. Som om det var min skyld. Nej. Jeg vil jo naturligvis gerne hjælpe. Ja. Ja, dels jeg har det desværre en telefon, ja. Den får de ikke, lille Diffen. De må selv og fise af. Tju, tju. Indsamling mig her og der og alle vegne, som om jeg kan redde hele verden. Katastrofer over alt, hvor jeg er ved at fri. Næh, nu skal jeg fortælle dem noget. Jeg er løbet helt tør for beluga kaviar. Ja, og der er kun to flasker tilbage i kælderen af min yndlings champagne. De ved bøbe, de kan... Jeg oversat fra bøblen, den gule enke. Se, det er, hvad jeg kalder en ægte naturkatastrofe. Ja. Alt det med politik og ufred her i verden. Soldaternes gevær. Og krig og sult og nød. Hvad terrorister gør. Og alle dem, som sulter. En verden i tumulter. Og snakker om, hvad vi bør. Alt det, det ligger langt. Og min villas rykke rammer. Så det kan være det samme. Det er ikke mit problem. Jeg klarer mig jo flot. Jeg har de år på kroppen. I samfundet. Ja, jeg har det rigtig godt. Lige et øjeblik. Nej, nej, der er ikke nogen katastrofe der. Mandela har jeg hørt. Han kæmpede for retfærdighed og viste stor ihærdighed i landet langt herfra. Hvad er der ufred her? Nogen har elendigheden set. Narko og kriminalitet, ja, det er jo den slags ting, der sker. Det er nok deres egen skyld. Hvad skal jeg gøre ved det? Og hvorfor skal jeg se det hver dag på mit tv? Jeg har det godt, har hulden. Jeg nyder gode vine, både de dyre og de fine, ja. Og fryseren er fuld. Var der nogen af jer, der nævnte global opvarmning? Ja, jeg synes jo, at den største katastrofe med det, det er, hvis jeg ikke får nogen is i min Five O'Clock drink. Og klima går amok, ja. Og indlandsisen smelter. Orkaner, verden venter, og der er hjemløse chok. Der er dem, der tager i krig for livet at beskytte. Jeg spørger, hvad kan det nytte sit liv og give for det? Og hvorfor? Jeg, dog tænker på de sæder. Jeg har jo lut og glæder og rigdom på min vej. Lad verden klare sig. Gør det, som den må gøre. Jeg har mit helt på det tørre. Ja, og det er nok for mig. Ja. Nu tror jeg, at jeg vil kunne og ligesom redde min verden. Hvor egoistisk, om jeg så skal tro hende med helvedes bund og brand, så skal hun ikke slippe. Afsted, det gælder dine vinger. Løb. Gud for en lettelse. Jeg tror, at elevatoren var på vej ned. Åh, hvorfor det dog? Jeg hørte nogen, der råbte om helvedes ild og bål og brand. Nej, men rolig. Velkommen herop. Velkommen i det høje. Kom og sæt dig. Så skal du bare sige. Ja, kom bare. Kom bare. Tak. Så kigger vi lige. Se. Fordi nu kommer der to. Ja, så skal du bare sige. Ja. Det gælder jo vores fingre. Hej. Hej, hej du. Hej, hej. Nå, du
Du er også lige kommet smut over bæltet. Jo, jo. En smule udenlands skal vi jo engang imellem. Ja, du. Nu vi står her i Jylland, har du så set noget EM i herrehåndbold? Det er godt nok ærgerligt, de to guld. Nå, håndbold, du. Det er ikke lige det, der interesserer mig mest. Nej. Men til gengæld så jeg en hel del af det der vinter-OL, der var. Når nu du siger OL, ved du så, at faklen faktisk i 1952 kom igennem Middelfart, båret af Palle Jørgensen? Næh, er det rigtigt? Ja. Og historien fortæller, at ilden gik ud, da den i høj bølgegang blev sejlet fra Snohøj til Kongebro. Men så var der en smart OL-official, der fik fod i den igen med sin cigar. Sikke en historie. Men hvorfor var det lige, at de ikke bare tog den hen over broen? Aner det ikke. Den skulle vel bare sejles over den fakkel. Tænk, hvis det allerede dengang havde været muligt at... At hvad? Mand, den fakkel. Den skal da igen Middelfart igen når... Når hvad? Sig det nu. Bridgewalking. Jeg har en drøm. Jeg har en drøm. Se bæltestrøm. Kort? Hvorfor det? Har du ikke hørt, at den gamle bro, den synker med 2 millimeter om året? Og har du ikke også lagt mærke til, at togene de kører langsomt hen over den? Det skal de. Det skulle lette belastningen. Jo. Fordi et langsomt kørende tog, det vejer jo meget mindre end et, der kører hurtigt. Det er klart. Når så nu det er sunket helt ned,
Så kunne man jo bare lege underwater bridge walking. Ja, eller inden det er sunket helt, så kan vi underwater walking. Kan man ikke lige se det? Mig og så Jesus. Jeg kan faktisk gå på vandet, tage på krydstogt her i landet, lige fra Kongebro og til Jydernes kyst. Der skulle der muligheder, god gamle medfar. Mm-hmm. Ja. Ved du hvad? Jeg tror snart, jeg smutter du. Den her historie, den er blevet lidt for vandet til mig. Ja, jeg er med. Skal vi tage en landgang eller en vandgang? Over bæltet sig en fest, halleluja. Jylland godt, men Fyn er bedst, halleluja. Over bæltet sig en fest, halleluja. Jylland godt, men Fyn er bedst. Tænk, hvis nu vi her var muhammedanere, var vi så også kommet ned op, tror du? Ja, der findes kun én himmel og én Gud. Vi kalder ham bare noget forskelligt. Det passer ikke. Hvad? Hvad passer ikke? Det passer, der er syv himle. Syv himle? Ja. Det er danser med dig, Israel fjerdedels takt, lige ind i den syvende himmel. Hold da op med det pjat! Ja, det er lige så godt. Hey, ved du hvad? Nej. Apropos dans, så prøv lige at se der. Vi skal lige være synlige, fordi vi skal være dommer. Pas på det nu. Ja, mine damer og herrer, må vi have lov til at præsentere Vild med Dans. Jeg vil gerne overpræsentere Sofie Kruse og Allan Simonsen. Nej, kan du ikke med? Jeg har brug. Bobo! Tjanko! Åh, er der ikke nogen, der kan hente mine benbeskytter? Jeg kan høre på rytmen, orkestret, de nu vil spille tango. Åh, nej! Over gulvet til mig, der er Allan på vej, og han vil danse, det kvej. Jeg må virkelig tage mig sammen, så jeg ikke brækker. Damer og herrer, vi skal nu finde ud af, hvilket af de to tilbageværende par, at der går videre i konkurrencen, og de to tilbageværende par er... Ginger Rogers og Fred Astaire. Og så vi er Kruse og Allan Simonsen. Ja, der kan stemmes nu. Fat telefonerne, og må det bedste par vinde. Hello!
Ja, der kom i 2.000 stemmer fra Sandholmlejren, og 2.000 fra vores Rose, og videre til næste runde, det er... Allan Simonsen! Søren og Mette, hvad pokker har I gang i? Det er jo helt forkert. Lyserødt og Mette, lege med dukker der.
Men hvad har du egentlig tænkt dig at blive, når du sådan en gang bliver stor, hva? Jeg vil gerne være mor, og så vil jeg gå og passe mit hus og gøre det rigtig hyggeligt med fine ting. Og så vil jeg sy sofapuder, og jeg vil stryge, og jeg vil lave alle mine mands livretter. Ej, Mette, ej. Tænk, vil du virkelig lade dig undertrykke sådan og være afhængig af en mand? Mette, har du overhovedet ingen respekt for dig selv? Prøv lige at tage en kig på dig selv, du. Du ligner faktisk en pige. Jeg er da en pige. Ja. Nu skal du ikke være fræk, Mette. Søren, sig mig lige en gang, lille ven. Hvad kunne du godt tænke dig at blive, når du så engang bliver stor? Jeg kunne godt tænke mig at blive soldat. Ja, og så kunne jeg godt tænke mig at have tatoveringer og skæg over det hele. Og så kunne jeg godt tænke mig at spille fodbold og komme ud i det store udland og kæmpe for vores fædreland. Og så kunne jeg godt tænke mig at få sådan en lille søde kone som Mette, der kunne passe mine frikadeller og lave mine børn. Ej, Søren, det går altså slet ikke. Det er alt for mandschauvinistisk og egoistisk og det der. Ej, Søren, du skal føle, ikke? Du skal finde din kvindelige side der, Søren, ikke? Og du skal være blød og følsom, Søren, ikke? Og så skal du hjælpe din kone, ikke? Så hun kan komme ud og realisere sig selv. Det er sådan, det er. Jamen, det kan hun da bare gøre, når jeg er ude som soldat. Som om, Søren. Næh, det. Kan hun da så overhovedet ikke? Nu gør vi noget. Vi gør lige noget. Du tager den, og høp, sådan. Og Mette, hvis du lige kunne afmontere der og der. Der sker simpelthen det nu, børn, at jeg godt lige kunne tænke mig at se jer lege, ikke? Det vi gør nu, børn, det er, at I finder lige simpelthen jeres indre modsatte køn frem, og så vil jeg sgu lige se jer lege, ikke? Jeg siger 3, jeg siger 2, jeg siger 1. Lege, kom så! Bang, bang! Nu har jeg skidt dig, Søren, og du er død! Yeah. Forelsket i mig. Og jeg har skyldt dig med Almors pine. Så siger vi, at jeg har reddet din baby ud af krigens helvede. Og også din nederdel, den nye her. Ja, frøken, og så er den blevet lidt krøllet, så har jeg strøget den sådan en lille smule. Altså, I er da fuldstændig nok til det der. Nu sker der simpelthen det, at vi lige finder på noget andet. Jeg siger lige her, vi synger en sang. Det gør vi. Mette og Søren, hvad for en sang kunne I tænke jer, vi synger, børn? Ja, så napper vi det her. Julen har engler ud, dine fry, og dejligt på god vand og forlænger. Vi vejnes og længer. Nej, stop. I må ikke synge den sang. Den handler om kristendom. Og jeg er muslim, jeg tror på Allah, og så bliver jeg helt forvirret, når de synger om en helt forkert Gud. Vi har altid sunget den julesang. Sådan er det her i Danmark, og du kan bare gå udenfor eller lukke ørerne.
Dem, som bestemmer, siger, at I skal tage hensyn til os fra muslimske land. Det synes jeg ikke er med åndssvagt. Bang, bang, siger jeg bare. Løgsovs. Så, børn. Nu skal vi lige også lære os at tage hensyn til hinanden, ikke børn? Det går simpelthen ikke, det her. De der muslimske børn, der er fem af dem, ikke, her på stuen. Og så går det simpelthen slet ikke, når de 23 andre i så vil synge de der sange og julesange om Gud og om Jesus. Og det går slet ikke. Prøv lige at tænke på de der stakler, ikke? De bliver helt forvirret også, og de bliver kriminelle, og ender som stiknarkomaner, og det der er værre. Nu finder vi lige på noget andet. Nu spiser vi vores madpakker. Så Søren, nej, det var overhovedet ikke til dig, det var til Mette og til Søren og Ali. Værsgo, min ven, så kan det godt være, der bliver lidt fred og ro. Ali? Ja? Vil du bytte mad? Ja. Hvis du får sådan en her mig, må jeg så få vinduer af dig? Vinduer af mig? Ah, tak. Det var godt, børn. Det var dejligt. Nøj, dine gode, hvad er det? Det hedder frikadeller. Respekt, Mette. Ved du hvad? Jeg tror lige, du har omvendt sådan en muslim. Jeg vil have mig overhovedet ikke spise gris. Det siger min mor selv. Nej, er det gris? Det er beskidte dyr. Alle bliver syge. Alle svarke af det kommune. Alle bliver syge. Ja! Altså, skam jer lige en gang der, børn. Det går slet ikke. Hvordan kan I finde på at have det der grisekød med her på stuen, når I udmærket godt ved, at det må muslimerne altså overhovedet ikke spise det der? Jamen, frikadeller er da min livret. Ali, kan da bare lade være med at spise den, når... Så, Mette. Nu ikke næsvis. Nej, det der sker nu, det er, at I går simpelthen hjem til jeres forældre, og så siger I, at det der med det der grisekød, det er simpelthen forbudt her på stuen, ikke? Husk, vi skal alle sammen være lige her, ikke? Kom, vi synger en sang mere, børn. Kom så her, børn. For de har det jo så svært. Kom så, børn!
så. Publikum og os børn. Så. Nu bor vi lige simpelthen ud, og så trøster vi Ali. Kom så, børn. Kom. Danskerne, de er ude i identitetskrig. Ja, det må du nok have lov at sige. Det bliver fuldstændig rundtosset af. Ja, og ved du hvad? Nej. Det tror jeg, der er flere, der er. Prøv lige at se den der flok, der kommer der. Jeg var på rundkørsel i Milfart for en dag. Rundkørsel? Du mener vel rundfart? Nej, jeg mener det, jeg siger. Vi er ude og prøve at køre alle byens rundkørsler. Og faktisk skal jeg blive en slags testkører. Hey, sådan en hund har jeg også engang haft. Nå, hvad snakker du lige om da? Ja, og min hund. Din hund? Ja, der var så mange raser blandt ind i ham, så vi kunne ikke kalde ham for et gagkryds, så kaldte vi ham for en rundkørsel. Han var sød, kan jeg tro. Han var rigtig sød. Du testkører. Stop op, det var noget. Jeg blev rundkørselskoordinator. Oh, hej. Hvordan har du fået sådan en fin titel? Det er sgu da nok, fordi han kan ikke finde ud af den igen. Han kører bare rundt. Hele flere timer. Næh, forstår du. Det var da den der nye rundkørsel i Havslund. Skulle indvies. Ja. Der fik jeg arbejde med at koordinere alle opgaverne. Det var betydningsfuldt. Hvorfor det? Ja. Hvorfor var det betydningsfuldt? Jo, se, først så blev der jo bestemt, at det var ham der, BB, der skulle klippe snoren ved indvielsen. Ja. Han var jo formand for teknisk udvalg, så det var jo helt oplagt. Altså ham der, Bebe, var det ikke ham, der ville være borgmester? Jo, det blev han ikke, nu bliver han det aldrig. Nå, men ved du hvad, han havde da fældet så meget for de andre partier, så han var den eneste, der kunne blive hængende op på valgplakaterne, dengang storm i Hakon. Ja. Man kunne overhovedet ikke bryde ned. Nej, det er godt gået med dig, men jeg kunne Bebe give så mange opgaver. Jeg ved det. Alle tog det sådan stille og roligt. Det var lige indtil, at det forlød, at det var Sten Dahlstrøm, der skulle kappe båndet. Siger du, at borgmester I have kappe båndet til Socialdemokratiet? Hej. Altså, jeg tror ikke, Sten har partihopper. Nej. Du ved sådan klippesnoren, ikke? Nå, så ligesom han plejer at gøre. Ja. Klippesnoren, hvordan det siger du? Hvad så? Jamen, hvordan kunne det give så mange opgaver og ekstra arbejde og problemer? Jo, for se. Nu skulle skurvognen jo rengøres. Sådan så. Den skinnede. Den skulle rengøres med en tandbørste. Med en tandbørste? Laver du overhovedet ikke røvelser? Nå, tosset mand. Hvis man laver røvelser, tager de sgu da det halve. Og sådan en halv tandbørste, den kan sgu da ikke bruges til noget, vel? Nu er jeg sgu nødt til lige at spørge. Vis mig tandbørsten. Ah, ved du hvad? Det var sådan ligesom i overført betydning. Ah, ligesom i banken, hvor de skriver til os, da statue overfører et stykke tandbørste til deres konto. Ja, jeg har forstået det. Kunne han så ikke bare gå det ind? Nej, han skal sige et fjørnstue.
Skal jeg sige, du er fjols? Ja, det er jeg blandt på hele aften! Ja. Du er fjols selv i aften. Ja! Ved du hvad? Det betyder, at der slet ikke var nogen tandbørste. Ja, så kunne du sgu da godt have brokket dig. For ved du hvad? I min regnbog, der er det heller ingenting. Det er ingenting. Ja, i en lidt mindre portion, ikke? Ja. Så må du sige noget. Må jeg sige noget nu? Hvorfor skal jeg også nu holde kæft hele aften? Jamen kunne han ikke bare lade være med at gå ind, og så lade være med at røre ved nu? Nej. Ved du hvad? Selv en borgmester, han skal bruge en hånd til at tisse. Ja, han er vel ikke udstyret med en anaconda. Så er det to stykker. Ah, nu mente jeg jo altså, at han skulle bruge en hånd til at holde fast i gelænderet for at komme op ad den stejle trappe. Altså, jeg kan godt tisse uden at røre. Du er sgu da heller ikke borgmester. Nej, det er jo godt nok ikke. Nej, du er jo en pige. Jeg er sgu da om, mand! Det er lige opdaget! Nej, hvor er det smart! Det er jo en pige! Yes! Ja, men ved I hvad? Da så det hele, det var rengjort, så det skinnede, så kom der en ny melding. Ja. En ny melding? Om hvad? Ja. Jo, for se, nu var det jo så ikke stil, der skulle klippe snoren. Nu var der så den tidligere transportminister, Pia Olsen Dyhr. Og hun skulle vise sig at leve op til sit navn, for hun blev sgu dyr. Hvordan det da? Jo, for se. Nu måtte vi jo så ud og så lege en af de der lokumsvogne, i tilfælde af, at fruen skulle tisse. For hun kunne ikke bruge en rengjort skurvogn. Jamen, skur dig nu? Ja. Du bliver sgu hjemme at afbryde mig. Ja, men det er fordi, jeg tænker på, hun kunne da godt tisse underhold. Jamen, skulle hun så det tisse? Nej, det skulle hun ikke. Hun klippede snoren, og efter 20 minutter, så forsvandt hun igen. Ja. Og tænk jer. Så meget arbejde, du. Ja. Og der bliver flere rundkørsler, der skal ind i stedet. Det er mange, du. Ja. Det er mange, jeg mener. Ja, det gør der. Ja. Jeg er sgu helt det. Jeg har lyst til at få en smøg. Det kan jeg godt sige dig. Det gør du ikke imod mig. Fordi jeg er jo blevet CIA again. Det er jo min nye titel. CIA-agent. Ja. Det er sgu da kun i Amerika, man har sådan noget. Nej, du. Cigaretter i arbejdstiden. Så pas bare på, eller så mader jeg dig. Men det er sgu da helt uhyggeligt, hvad de går og finder på i kommuner og i Folketinget. Ja. Min titel, du. Skal jeg fortælle jer lidt? Ja, vi står jo her og lytter. Det var godt. Ved du hvad? Nu her forleden nat, der drømte jeg sgu, at jeg var statsminister. Var det ikke fantastisk? Det er spændende. Nej, jeg synes ikke rigtig den der røde spacerdragt, og så Googie-tasten, den passede til mig. Nu er det Stine til at komme ud og få en bajer. Ikke hvad? Tror du, vi møder Nelson Mandela heroppe? Ja, det tror jeg bestemt. Modsat visse andre, så har han nok allerede fået sine vinger og smuttet igennem perleporten. Ja. Men alligevel, jeg husker hans begravelse, den var fantastisk. Og de dejlige taler, og den
vidunderlige simultantøj. Hvad er der galt? Jo, alt den snak om skurvogn og toiletter har bare gjort mig så tissetrængende. Ved du ikke, hvor der er et toilet? Ja, det kan du lige tro. Okay. Jeg ved også, jeg er bare mere. Ja. Kom ud på vinger, for helvede, Ebbe. Jeg vil ikke have, at du går væk. Jeg vil gerne have vinger at komme ud. Ja, det vil jeg gerne. Altså, så kan jeg flyve ud. Det kan jeg. Åh, det bliver flot. Kære publikum, vi vil gerne her før pausen benytte lejligheden til at takke jer for jeres trofaste fremmøde og interesse. Da vi ved, at der er en del hørehæmmede iblandt jer, og inspireret af mindehøjtideligheden for Nelson Mandelas begravelse, så har vi allieret os med en af landets absolut bedste simultantolke. Her kommer han. Velkommen til. Anton. Vinter. Kære publikum, tak til jer alle sammen. For jeres store opbakning. Vi elsker. Jeres begejstring. Jeres lydhørhed og aldrig svigtende opmærksomhed. Nu er revyens første del færdig. Og vi håber, I har moret jer. I pausen vil vi gøre klar til revyens anden del. Og når den er til ende, spilles der op til dans. Nu er tiden kommet, hvor I kan rejse jer. Og strække benene. I kan for eksempel gå i barn. I kan trække lidt frisk luft. Eller I kan gå på toilettet.
forbindelse. Må jeg desværre understrege? Der er ikke opdelte toiletter til kvinder og mænd. Så I bedes benytte samme toilet. Så en særlig opfordring skal lyde til mændene. Vær venlig at slå brættet ned. Vi ses om 20 minutter.